Det, jeg er allermest taknemmelig for i alt det her, det er et, virksomheden Campbell Lauritsen, som jeg arbejder for, der giver mig platformen til at kunne drive den her agenda sammen med mine mange kollegaer. Men så er det egentlig også det med at komme rundt i landet og møde alle de her passionerede sjæle, der er både på folkeskolerne, på erhvervsskolerne og også kommunerne, som alle sammen rigtig gerne vil den her agenda og forstår, hvor vigtig den er og hvor meget vi kan rykke, når vi gør det sammen. Jeg er meget taknemmelig for at få lov til at bruge summen af de erfaringer, jeg har gjort mig på det danske arbejdsmarked gennem et liv på det her job. Og så er jeg super taknemmelig for at have nogle af de mest dedikerede medarbejdere, som jeg bilder mig ind, der findes på det danske arbejdsmarked. Selvom de kun kan arbejde 4, 10 eller 20 timer om ugen, så er der bare en team spirit, som jeg ikke tror, man finder så mange andre steder. Jeg er utroligt taknemmelig for at være indstillet til en pris for trivsel, for jeg synes, det er så vigtigt, at vi trives og er glade, når vi går på arbejde. Men det, jeg faktisk er allermest taknemmelig for, det er, at det er en frivillig medarbejder, der har indstillet mig. Det er faktisk ret rørt over, at man som frivillig medarbejder, som arbejder ulønnet og bruger sin fritid på at gøre en forskel for andre, at man sætter så stor pris på sin arbejdsplads. Så det er faktisk meget rørt over. Jamen, jeg er meget, meget taknemmelig for alle de mennesker, der møder mig eneste dag. Om det er gæsteporteller, vores samarbejdspartnere, alle de vi møter hen ad vejen, og ikke mindst de, som er meget tæt på mig, som hjælper mig i at sætte vores mål, gøre dem forskel i hverdagen. Jeg er så taknemmelig for alle de mennesker, jeg arbejder sammen med, og de hold, jeg undervejs har skabt, både Bæk Søndergaard, men også nu i Craft Sisters, med de kvinder, jeg arbejder med i udlandet, og så med alle de skønne, særligt iværksætterkvinder, jeg arbejder med nu. Det er meget de hold og de mennesker, der er omkring mig, fordi det er det, der gør det til noget helt særligt. Iværksætteri for mig er meget fællesskaber. At overleve en svær sygdom og få energi til at fortsætte med at arbejde med at hjælpe andre mennesker i her systemet, det er super taknemmelig for. Og så vil jeg sige, som allersidst, det er, at samfundet har givet mig et interessant liv. Og det er jeg taknemmelig for. Og derfor vil jeg gerne gøre det, som et fint engelsk ord hedder Payback to Society. Jeg er mest taknemmelig for møde med de her ildsjæle, jeg har mødt, og det er mange hen over de sidste 10 år. At møde de her mennesker, som der er drevet, ligesom jeg selv, af gerne vil gøre en forskel. Og så ikke mindst også de familier, der står i så sårbar en situation. Og jeg ved, hvor sårbar den er, for jeg har selv stået i det med et barn med livstruende sygdom. At åbne sit hjem op og invitere fremmede ind, det ved jeg, at det er en stor opgave. Og alligevel har vi fået lov til at komme ind og blive en lille del af deres familie for et øjeblik. Og få skabt det her øjeblik for barnet, hvor at det får lov til at glemme sin sygdom. Og det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Og så er jeg selvfølgelig ganske taknemmelig over, at nogle af mine frivillige har synes, at de skulle sætte sig ned og indstille mig til denne her pris. Det er jeg godt nok taknemmelig for. Jeg er meget taknemmelig for, at jeg har fået alle de ting, som jeg har fået. God uddannelse, rigtig job og alt. Og så vil jeg gerne være med til at hjælpe de andre, således at de får også det bedre hele tiden. Min underbyggende eller underliggende, hvad skal man sige, stædighed og vedholdenhed, for det får du brug for. At der er mange, mange forhindringer, og der er mange, mange ting, man ikke ved, og man skal være klar til at lægge sig fladt ned og være indstillet på ikke at vide alting og få hjælp udefra til at få de svar. Så en god bestyrelse, et godt team og en vedholdenhed, det er kernen i en succesfuld opstartsvirksomhed. Jamen midt i alle de her gårdopkøb og byggeprojekter og omlæg jorden og sådan noget, så er jeg mest taknemmelig for, når jeg tager et spadestik, måske allerede et år efter, at vi har købt noget jord, og så de vrimler med regnorme. Så bliver jeg en lille smule rørt, fordi så ved jeg, at det hele virker. Jeg synes også, at taknemmelighed er sådan en sjov eller sådan en interessant størrelse. Også fordi det er noget, jeg faktisk anvender og praktiserer rigtig meget i forhold til også at arbejde med mentalt helbred. Og taknemmelighed for mig er derfor også det på mange måder ultimative. Og jeg er enormt taknemmelig for først og fremmest muligheden for Systenix, men også den tillid, teamet udviser mig, og den tid, de anvender
ind i en meget, meget stor og vigtig fælles mission,